Et land med over 1 milliard indbyggere. På trods af økonomisk vækst er fattigdom stadig et stort problem, og mange indere drømmer om at tage til Europa. Sidste år fik knap 4.000 studerende fra 3. verdenslande opholdstilladelse i Danmark, og Indien er et af de lande, der kommer flest studerende fra. Danske uddannelsesinstitutioner betaler agenter, blandt andet her i Indien, for at skaffe studerende til lige præcis deres studie. For eksempel reklamerer firmaet Indo-European Educational Service med studieophold i Danmark. Ikke alene får du gratis sygeforsikring, mens du er der. Du får Schengen-visa, og sidst, men nok ikke mindst, efter endt studieophold får du arbejdstilladelse i Danmark. Det er store ord, må man sige. Vi vil gerne undersøge, hvad agenterne siger, for at overbevise indere om, at de skal studere i Danmark. Vi har derfor udstyret en indisk journalist med skjult kamera, og han er nu på vej ind til firmaet Indo-European Educational Services. Et firma, der er officiel agent for flere danske handelsskoler. Vi har instrueret vores indiske muldvarp i at sige, at han i virkeligheden er interesseret i at komme til Europa for at arbejde. स्टूडेंट वीजा इजीली मिल जाता है। ये वीजा इजीली भी मिल जाता है और सेकंड ये होता है कि आप उसमें पार्ट टाइम जॉब भी कर सकते हैं। Ifølge agenten er det altså lettere at få adgang til Danmark som studerende, og hvis man først er kommet ind, kan man få arbejdstilladelse og endda permanent opholdstilladelse. Ingen af delene passer, men vores indiske muldvarp siger, at han er interesseret og bliver sendt videre til samtale med direktøren. What are you looking for? अभी मैं उस दिन बताया था, I mean I'm looking for work so that only work. Majorly that actually. उस दिन मेगा. Sir, basically we don't deal in work so much first time. Any country you choose, we have to go through we only do student visa. Fine. So you have to choose education. Your option is basically to go there and study and work, or only work? Study and work kind of. Study and work.